God dag alle sammen. Jeg skulle selv sige god morgen, men det plejer at være morgen, vi har webinar i dag, og det er til en sen frokost. Så måske sidder du derude og har lige anrettet den lækreste frokostplatte, og måske sidder du og er ved at drikke kaffen lige efter en god frokost. Men den næste lille times tid skal vi to fortælle lidt omkring SharePoint i SuperOffice sammenhæng, og hvordan man arbejder med de her SharePoint dokumenter i relation til SuperOffice. Det har vi glædet os rigtig meget rigtig til. Meget til. Ja. Mm. Lige lidt praktisk information, inden vi går i gang. Webinaret bliver optaget, og vi sender et link med en optagelse, så snart linket er klar. Måske først i morgen, men vi sender det, så snart vi har mulighed for det. Så du kan tilgå det on demand, og du kan også dele det med dine kollegaer, hvis der er brug for det. Hvis du får spørgsmål undervejs under webinaret, så er du meget velkommen til at skrive det i chatten ude i højre side. Så skriv til os løbende. Måske besvarer vi spørgsmålene undervejs, og ellers så opsummerer vi til sidst og svarer spørgsmålene til sidst. Og der er også god tid til opfølgende spørgsmål efter webinaret er færdig. Vi forventer at være færdige cirka om 50 minutter kl. 13.50. Check. I dag, jeg er med, som jeg plejer. Jeg hedder Jonas, og jeg har taget Marianne med i dag. Rigtig mange af jer, der er med, kender også Marianne med din, jeg vil slet ikke tælle mere, men rimelig mange år, du har været en del af SuperOffice. Ja. Så du kender SuperOffice til hudløshed, og nu kender du også SharePoint, og hvordan SharePoint kan spille sammen med SuperOffice. Yes. Ja. Og for jer, der har været med på nogle af vores webinarer før, der har jeg sagt en hel del. Det kommer jeg ikke til at gøre den her gang, så nu vil jeg egentlig bare give ordet til Marianne. Jeg holder til gengæld øje med chatten og ser, om der kommer nogle spørgsmål undervejs. Yes. Så Marianne, vil du hjælpe os med at komme godt i gang med SharePoint-dokumenter? Jeg kan prøve i hvert fald. Tak. Vi har sådan prøvet at lige skitsere kort, hvad det er, sådan, vi skal igennem. Og i det hele taget, hvad er det her SharePoint, vi kan nu begynde at linke til SuperOffice? Hvad er det egentlig for en ting, vi kommer med? Vi går selvfølgelig ind, og så prøver sådan lige at skitsere op, hvordan er det, vi kender til det i dag. Altså, hvordan arbejder SuperOffice med dokumenter i dag? Og hvordan kan det komme til at arbejde i fremtiden med en SharePoint? Og så kommer vi selvfølgelig ind på fordelene omkring integrationen, og vi kommer også ind på, hvordan man faktisk kan komme i gang. Mm. Fordi det er jo sådan, at vores SharePoint-dokumenthåndtering eller dokumentintegration, den ligger ude i vores App Store, så den er jo til rådighed for jer allerede. Så vi kommer også lige ind på, hvordan kommer I egentlig i gang med det. Og så som det sidste punkt, det er jo så for jer, som har været kunder i mange år, nogle er måske også nye, men i hvert fald har været inde og så bruge SuperOffice dokumentarkivet, som den er født. I kan jo have behov for at skal have nogle af de her historiske ting eller ældre dokumenter med over på SharePoint, og der kommer vi med et tool, som kan hjælpe med at flytte de dokumenter, og det kommer vi også sådan lige kort ind på, hvordan man kan arbejde med det. Okay, så migreringstoolet, du lige refererede til, er, hvis man har sine eksisterende SuperOffice dokumenter inde i SuperOffice, og det er gemt ned på det, der hedder SO-ARC, hvis man så skal flytte det over til egentlig at være gemt i SharePoint, men stadig tilgå det via SuperOffice. Yes, okay. Præcis. Det kommer vi til. Det kommer vi simpelthen til, lige præcis. Yes, men I kender jo alle sammen den funktion, som SuperOffice er født med som standard, og det er jo, at man har mulighed for at lægge nogle templates ind i SuperOffice, så man ligesom får ensartet det her look ud mod jeres kunder, så man er sikker på, i hvert fald, at man har lidt i kontrol med, hvordan tingene bliver sendt. Og der har vi jo, så vi kan flette automatisk med nogle forskellige skabelonvariabler med nogle data, som der findes inde i SuperOffice, over til de her dokumenter. Derudover så kan man jo også gemme dokumenter flere steder inde i SuperOffice i dag. På firmakortet, på personkortet, på projekter, på salg, alt efter hvad man ligesom vælger. Det er noget, som vi alle sammen kender, og det er bare noget, vi gør nu, hvor man sidder og bruger SuperOffice. Man har jo også mulighed for at kan arbejde sammen om de her dokumenter, som der ligger i SuperOffice-arkivet i dag. Og det er jo, at
at vi kan alle sammen tilgå det her dokument inde i SuperOffice. Så det vil sige, når du har skrevet et dokument, så har jeg mulighed for at se det, og jeg kan også arbejde videre med det. Og det gælder jo både e-mails og vedhæftede dokumenter og sådan noget. Så vi kender jo til den måde at arbejde på allerede og har gjort i mange år. Det som der man kan sige, at der er forskellen her, det er jo så, at når man arbejder, det er i hvert fald noget af det, som vi har hørt meget om igennem år, når man arbejder med SOARC-arkivet, så er der nogle krav til nogle forskellige programmer, som der skal være installeret, og der er det jo webtools, og der er maillink, og de skal være installeret lokalt på PC'en, for at vi får mulighed for at gøre det her. Og det er vi jo også nødt til at indrømme, at det er jo noget, der nogle gange giver os lidt udfordringer, fordi der jo hele tiden kommer opdateringer til den software, som man kører på sin computer, og dermed skal webtools og maillinket jo også opgraderes. Det er noget af det, som der kommer til at blive ændret på. Så det, der har vi jo nogle plusser i forhold til det. Det der også er, kan man sige, når man snakker SuperOffice-arkivet, det er jo, at hvis man sidder og kører på vores online-løsning, så ligger alle jeres dokumenter jo op på vores server, og vi står for backup og sikkerheden omkring de her dokumenter. Og hvis det er sådan, at man har det på egen server, ja, så ligger den opgave ved IT. Så er det IT, der skal sørge for, at der er kørt backup af de her dokumenter, og at sikkerheden omkring det er i orden. Så det er sådan lige for at prøve at sådan skitsere op, hvor er vi egentlig i dag, og hvor kan vi så bevæge os hen med SharePoint. Så hvis vi prøver at gå videre til næste slide. Det var et link eller en hint til mig, at du skulle trykke på den næste slide, ja, så det gør jeg lige. Lige præcis. Hvis det virker. Så man kan sige, at flere og flere af jeres kunder, der oplever vi jo også, at man begynder at arbejde med Office-pakken i cloud, altså Office 365. Man lægger sine dokumenter ude i skyen, fordi det skal være ligegyldigt, om vi har vores PC under armen, eller vi sidder med vores telefon, så skal vi have access til de her dokumenter. Så dem har vi brug for, at de ligger online. Samtidig med, så har vi jo også ændret os lidt i forhold til, hvordan man kan arbejde med den her Office 365, fordi det er jo faktisk sådan, at Office 365, der har I et login til i dag. Og der kan SuperOffice jo sætte sig op til, at når man logger ind i SuperOffice, så er det faktisk det samme login, man går ind i SuperOffice med, som man gør til den her Office 365. Så der skaber vi allerede noget connection imellem, i stedet for før i tiden, hvor man havde et login til SuperOffice og noget andet til Office 365. Så der begynder vi at få merged tingene sammen. Når vi ligesom får merged de ting sammen, at vi har det samme login, så åbner det jo så også op for, at vi faktisk kan begynde at arbejde med cloud-baserede løsninger, altså hvad vi har til rådighed i vores 365, Office 365. Og i vores Office 365, der ligger der jo noget SharePoint. Yeah. Så lige så snart, at vi har fået lavet den her connection med, at vi logger ind sammen, så kan vi altså også med samme login, så kan vi også lige pludselig begynde at tænke i SharePoint. På SharePoint er det jo så sådan, at man kan vælge, som for hele organisationen, altså hele virksomheden, at man skal bruge SharePoint som sit dokumentarkiv. Og det betyder, at man kan få SuperOffice til, at den kan begynde at arkivere dokumenterne fra det her lokale bibliotek, vi havde tidligere inde i SuperOffice. Det kan vi så begynde at få gemt over på SharePoint i stedet for. Og det åbner jo op for en hel masse muligheder. Udover at vi har den her SharePoint-integration, som vi kommer meget, meget mere ind på her i dag, så vil jeg også sådan lige understrege, at vi har jo faktisk andre ting også, som der kan arbejde sammen med nogle skyprodukter, og som gør, at man ikke skal have installeret webtools og maillink osv.
Fordi hvis man kigger sådan lidt i vores App Store, så har vi også noget, der hedder SuperOffice for Outlook. Og det SuperOffice for Outlook, den kræver altså ikke installation. Det er no footprint. Og det gør altså også, at vi lige pludselig kan sidde og arbejde i vores Outlook og arkivere mails, som I kender det i dag. Arkivere mails over på salg og projekter. Altså det, som vi har gjort hele tiden, men bare uden at vi har det her installeret. For jer, der er administratorer, så vil I opleve, at I får færre henvendelser på mit mail link eller mit webtools er fejlet. I vil også opleve, at I får nogle kollegaer og medarbejdere, der er ude og køre rigtig meget bil eller flyver eller er på farten, som kan arkivere deres mails fra telefonen eller fra deres iPad, så længe de bruger Outlook-appen på telefonen. Så er ikke det der med, at vi først skal arkivere, når vi kommer hjem. Præcis. Nej. Nu er det cloudvejen. Nu er det cloudvejen. Så vi kan, ja, alt er online, alt er fra de devices, man har lyst til at arbejde på. Så man kan sige, at hvis vi begynder at bruge de her apps, altså både vores SharePoint Document app og vores SuperOffice for Outlook app, jamen så kan vi faktisk undgå, at der skal installeres noget lokalt, så vi kan slå en streg over webtools, og vi kan slå en streg over mailing. Nu har du også sat Googles G Suite på to apps, og måske vi bare lige helt kort skal sige, at i dag fokuserer vi meget på Microsofts produkter, Outlook og SharePoint, primært SharePoint, men der er også muligheder i Google Spaces. Lige præcis. Og det skal vi ikke glemme. Så vi har mulighederne, og den ligger altså også inde i App Store, yes. Så man kan gå ind og så læse meget mere omkring den. Yes! Så! SharePoint Integration. Og jeg vil allerede lige nu sige den her SharePoint-integration, som vi skriver her, og jeg siger nogle gange SharePoint-document, så det er sådan set, fordi jeg er ved at træne mig selv lidt i, hvad er en integration, og hvad er SharePoint-document og alt det her. Fordi det, der er vigtigt at sige, når man arbejder SuperOffice og SharePoint, det er, at vi kan skabe dokumenter inden fra SuperOffice af, som kan blive arkiveret ude på SharePoint, og som kan være til rådighed for vores kolleger på SharePoint. Og vores kolleger kan editere i dem, de kan gemme, der kan skabes nye versioner osv. Men vores kolleger kan altså ikke gå ind og skrive et nyt dokument ind på SharePoint, som så automatisk kommer ind i SuperOffice. Sådan fungerer det ikke. Så det er vigtigt at sige, at det er linket mellem SuperOffice og SharePoint skal altså skabes, så det skal skabes ind fra SuperOffice af. Det er bare lige for at understrege, hvorfor jeg nogle gange sidder og siger documents og integration og alt det her. Så lige sæt understrege. Men for mig, Marianne, som SuperOffice-bruger, er det jo ikke vigtigt, at jeg skal starte dokumentet i SharePoint. Jeg vil jo gerne starte med at lave dokumentet og oprette dokumentet i min SuperOffice. Men bullet nummer 3 her i fordele, synes jeg er en af de vigtigste, at nu kan jeg arbejde i dokumentet på samme tid, som mine kollegaer også er inde at rette eller ændre og editere i det samme dokument. Ja. Enig. Og det er uanfægtet af, hvilken device, PC, mobil eller andet, som du arbejder på. Præcis. Enig. Plus også, at du får jo de her avancerede muligheder på SharePoint. Altså, du kan fritekst søge ned dokumenterne. Altså, det er jo SharePoint-funktionalitet. At SuperOffice har skabt dokumentet og gemt det ude på SharePoint, det er en ting. Men du kan lige pludselig udnytte det SharePoint. Ja. Og det er jo det, jeg synes, det er jo det, der det bliver super stærkt, fordi vi har jo også fået spørgsmål igennem mange år. Kan I søge direkte ned i dokumenterne, fordi det nogle gange kan være et ønske. Det kan man altså nu, hvis man begynder også at bruge det over mod SharePoint. Ja. Så altså, der er ingen tvivl om, at det åbner lige pludselig op for nogle nye ting, og det åbner op for, at man som virksomhed kan have et dokumentarkiv. Altså, vi har ikke et SOARK, og så må man videresende dokumenterne til sine kolleger. Nej, man har et SharePoint-site, og på SharePoint-site kan alle medarbejdere lige pludselig tilgå de her dokumenter. Så det er mega stærkt. Et eksempel på det kan være, at der sidder en tegningsafdeling i en produktionsvirksomhed, som skal levere en masse tegninger til produktionen, men værkføreren nede i produktionen har ikke adgang til SuperOffice, så hvordan får vedkommende det rigtige dokument i Final Edition? Det kan man jo så levere via SharePoint. Ja. Og han kan ovenikøbet tilgå den på sin iPad, som hænger på væggen nede i produktionen. Præcis. Som et tænkt eksempel. Godt eksempel.
Ja. Jeps. Må jeg kigge igen? Du må gerne kigge igen, yes. Så hvordan kommer I i gang med det her? Hvis det har rykket i jer derude nu, det her vi lige har nævnt, så hvordan kommer I så ligesom i gang med det? Og det kræver, det er altså det her, det spiller for SuperOffice Online kunder, så er I onsite, skynd jer at komme op på online. Så det er SuperOffice Online, I skal køre. I skal have et Microsoft 365 Business, tror jeg det hedder, abonnement, ikke? Og så skal man jo altså bruge den her sign in i Microsoft, sådan at man logger ind med det samme bruger-ID både i SuperOffice og i Office 365. Ja. Det er super vigtigt. Og det er simpelthen for, at vi har brugernavnene matchet mellem Microsoft 365 og så SuperOffice. Så når man begynder at skabe dokumenterne, det kommer med de rigtige brugernavne. Er der tid til lige et hurtigt spørgsmål? Mm-hmm. Ja. Søren Madsen skriver, er det muligt stadig at benytte SuperOffice Outlook-klienten med SharePoint-integration? Og hvis SuperOffice Outlook-klienten, det er det gamle måde at arkivere mails på, så ja, det er stadig muligt, selvom man anvender SharePoint-dokumentbibliotek. Nej. Du sidder og nikker. Ja. Jeg er glad for, at jeg har svaret rigtigt. Og så skriver Søren, at Outlook-app, men ingen SharePoint, kræver dermed stadig webtools, korrekt? Ja, hvis man har Outlook, SuperOffice for Outlook-appen, altså den nye måde, der arkiverer sine mails på, men man ikke bruger SharePoint, så vil man stadig have brug for webtools. Ja, det er også korrekt. Helt korrekt. Ja. Jeps. Og nu skifter jeg. Ja. Jeg vil lige sige en ting mere til det der med også, hvordan man kommer i gang, fordi lige så snart, at vi begynder at starte det her med, at vi flytter fra SuperOffice arkivbiblioteket, altså SOARC, og flytter det over til Microsoft, så skal man jo lige være opmærksom på en ting, og det er, at så er man ikke SuperOffice til at tage backup af sine dokumenter og stå for sikkerheden mere. Det er jo altså over ved Microsoft, den skal køre. Så husk lige at få det med ind i jeres planer og tanker og få tjekket alt det her op i forhold til jeres Microsoft. En hurtig kommentar. Alle jer glade SuperOffice-kunder, der er i en SuperOffice Online-version, der sørger vi i SuperOffice for at tage alle de nødvendige backups, som vi selvfølgelig gemmer efter den aftale, der ligger. Og der skal I bare være opmærksom på, hvordan jeres aftale er i forhold til SharePoint, hvordan der tages backup der. Lige præcis. Ja. Men vigtigt. Vigtigt. Yes. Godt. Jeg vil sige, i forhold til den her SharePoint Documents app, som vi kommer med, så er der sådan set ikke så meget, man skal gøre SuperOffice-mæssigt. Det kommer vi også til at vise jer, hvordan det er egentlig at sætte den op. Men der skal jo gøres noget fodarbejde på SharePoint. Og det er sådan set, at vi anbefaler helt klart, at der bliver oprettet et SharePoint selvstændigt site til de her SuperOffice-dokumenter, der skal være. Og det vil sige, at man har et selvstændigt site, og på det site vil der være to underbiblioteker, altså et til selve dokumenterne, og så skal vi også have templatesen med over. Så det forarbejde, det skal i hvert fald være på plads. Så er det jo også sådan, at når man opretter et SharePoint site, så skal der jo også angives nogle forskellige rettigheder. Og de rettigheder, som man opretter på SharePoint site, de nedarver sig heldigvis ned til de her dokumentbiblioteker, som man opretter. Så det vil også gøre det lidt nemmere at komme i gang, hvis man altså får oprettet det som et selvstændigt site. SharePoint har så også en funktionalitet, som gør, at der kan oprettes og vedligeholdes sådan nogle brugergrupper i SharePoint. Og det giver jo så noget direkte adgang ned til dokumenterne for brugerne. Der er det vigtigt at sige, at den funktionalitet kan altså ikke bruges til SuperOffice Documents appen her. Vores integration med SharePoint, den kræver altså, at man kører domænegrupperne i Azure Active Directory. Så det er også vigtigt at lige få understreget, at der er der altså lige nogle ting, der skal være helt styr på, inden man begynder at sætte den her løsning op. Jeg fornemmer lidt, at du sætter speederen i bund på det tekniske nu. Lidt, ja. Og jeg synes, du skal fortsætte ud af det tekniske spor, så får jeg lidt sværere ved at svare på spørgsmålene, men det må du gerne fortsætte på. Ja. Søren, han skrev lige en kommentar til sig selv før, og ja, Søren, man kan godt
anvende både Outlook eller SuperOffice for Outlook-appen og SharePoint på samme tid i den samme SuperOffice-løsning. Ja, ja. Det kan man godt. Yes, yes, yes. Og så videre med teknikken. Teknikken. Og der synes jeg lige, nu sidder jeg jo bare og er så høj i hatten, og så siger jeg, at der er faktisk ikke så meget, der skal gøres i SuperOffice. Og det synes jeg lige, vi skal prøve at se, hvad det egentlig er, at der skal sættes op i SuperOffice. Og der tager vi altså udgangspunkt i, at I har fået skabt det her SharePoint-site, som jeg lige nævnte før, og fået sat alle de her rettigheder op. Og så går man sådan set ind i SuperOffice-administratorerne for at lave det sidste. Så der har vi sådan lige en lille film, for at jeg ikke sidder lige og snakker videre. Den er godt nok på engelsk, det håber jeg, der går. Ellers så stiller I os bare nogle spørgsmål, så skal vi nok kommentere på det efterfølgende. Vi afspiller en kort demo af, hvordan det fungerer i SuperOffice-sammenhæng, og den kommer her. Let's start by logging into Settings and Maintenance in SuperOffice CRM. From here, you can now easily set up SharePoint as your preferred document library, and you will find it under Preferences. If we click Change, you can see we have two options. You can select SuperOffice as your default document library, or you can select Microsoft SharePoint, as you can see here. And please note that the changes will not affect existing documents. Only new documents will be saved in SharePoint if you select this option. And in this case, we've already connected SharePoint, so we can just click Settings instead. And this will open up a new window where you can connect SuperOffice to SharePoint. And to set it up, you need global admin rights in SharePoint to be able to authenticate SuperOffice as a trusted app in your 365 solution. Then you can select where you want to save the SuperOffice documents. Select the site first. Select the document library. And how should the folders be structured? By user group and year, author and year, template type and year, or company name, or project name. And then, under file name, you can choose by heading, or heading and company name. Next, we choose the site and document library for the SuperOffice document templates. And then select if you want to update SharePoint document properties with SuperOffice data. And what kind? It can be document type, company, contact, project, sale, or subject, document date, our reference or your reference, and visible for. And if you press cancel here, the settings for your SuperOffice document library are unchanged. And if you press save, you will get a summary of your selection, and we can apply the changes. Then you will get a confirmation, and the settings only apply to new documents added from now on. So let's see how this works. Let's close the tab and log back into SuperOffice CRM. Now we can create a new document. Click New, choose Document, select the template, select company and contact. We can add a sale or project or both. Then we add a subject and other details. Now click create. And this opens up the document in Word. And this is the web app, so we can edit and collaborate directly in the browser and see any changes from our team in real time. And here we can also see the pre-designed template, so we don't have to create the document from scratch every time. And the template variables pull data from the company card, fill in the contact name, and other details which is related to the sale. And we can make changes
and the document is automatically saved. And we can now find the document easily on the company card because we linked the document when we created it. We can also find it under contact, the sale, or the related project. That way, you and your colleagues will easily find relevant dialogue and important documents available in one place. Now let's see how this looks like in SharePoint. And from here, we can go to SO Archive, which we selected to store our documents. And if you have lots of documents, you can also benefit from the SharePoint features to sort, group, and filter. For example, by the SuperOffice data we selected to update. You can also change views, or you can search directly for the document. And as you can see, we have a mix of folders here. Some are by company name, some are by project, and some by template. And remember, we chose template and year so that the document we just created is saved under quote standard in this case. And further, it's structured by year. Let's open a document. And we can make some changes. And again, it's automatically saved. And if we go back to SuperOffice, we can open the same document again. And here, you see the changes we just made from SharePoint. And this way, you enable true document collaboration and information sharing across your entire organization. Det er jo nice. Ja. Det var fedt. Jeg håber, I sidder og nikker derude og tænker, det var faktisk ikke så slemt. Det er, jeg synes, det der, man får ekstra af SharePoint-funktionalitet, det giver lige den der prikker ud. Ikke? Ja. Så yes. Og det var jo, her var det jo ret tydeligt, at det er minimalt, hvad der skal sættes op inde i SuperOffice, det er inde i administratoren. Det er under præferencer, og jeg der sidder som SuperOffice administrator, og I har helt sikkert været inde og sætte op både til videomøder og så videre ind under de her præferencer, man har en selvstændig fan, og her har vi lavet en selvstændig fan til dokumenter, hvor man går ind og sætter det her op og peger over på det her SharePoint site. Så jeg synes lige præcis den del i hvert fald, den er til at gå til, og der er ret gode beskrivelser, og vi sender også lidt ud, så I har nogle hjælpeting, hvis der er noget, I er i tvivl om med det. Hvem kan sætte det her op? Skal man have nogle særlige rettigheder i SuperOffice og i SharePoint? Ja, altså man skal i SuperOffice, der skal man have administratorrettighed, så man kan komme ind i selve administratoren under præferencer. Og det kræver jo også i hvert fald, at hvis man ikke selv er global administrator over på SharePoint-delen, så skal man sørge for, at der er nogen, der har oprettet de ting, man har behov for en. Fordi I kan godt pege dig ind i præferencerne på sitet, men det skal være skabt med nogle bestemte rettigheder. Og det har vi også ret godt beskrevet, hvad det kræver på SharePoint-rettigheder, som I også får ud efterfølgende, og som vi ikke skal trætte med her. Ja. Ja. Men Marianne, nu har vi jo været igennem, hvordan det er at arbejde med SharePoint-dokumenterne, og hvordan det er at sætte den op. Ja. Første gang, men vi har stadig ikke flyttet nogen af de eksisterende dokumenter, du skal huske på. Mange af dem, der sidder og lytter i dag, har jo brugt SuperOffice i mange år, og har rigtig mange dokumenter liggende inde i deres SuperOffice-løsning i dag. Yes. Så hvordan får vi flyttet alle de dokumenter fra deres SuperOffice online-løsning til også at være SharePoint-dokumenter? Ja. Vi kommer med et migrerings-tool, som vi kalder det, et document-migrerings-tool. Og fordi jeg siger kommer,
Det kører faktisk pilot lige nu, og alle vores kunder er velkommen til at deltage i det her pilotprojekt. Og det kan godt nogle gange være en fordel, fordi det er jo også der, vi lytter til, hvad vores kunder melder tilbage. Vi har jo et team, der sidder og styrer det. Så hvis der er nogen, der sidder simpelthen og påtænker og vil tage i gang med det her, så gå ind og hook jer på det. Og der bliver I simpelthen hjulpet rigtig godt på vej, hvordan det her det virker. Så det vi har set er lidt et sneak peek på, hvad der kommer til at være rigtige produktnyheder senere i år. Mm. Lige nu er det så tæt på lanceringsdato, yes, at I lige skal gå ind og sige, ja, det vil jeg gerne være en af de første til. Og det er jo testet af en del kunder allerede. Det er det. Det er testet, og det, jeg vil sige, at det er så tæt på, så i går fik jeg sådan en melding om, at det er vi der ved at have frigivet, så altså, det er altså meget tæt på. Ja. Men det ligger stadigvæk under vores pilotprogram inde i community, så det er der, man kan finde det inde. Men jeg undrer mig lidt over, at der ikke kommer spørgsmål om, hvordan får vi fingrene i det, selvom det er pilot? Ja! Fordi det har vi nemlig et svar på. Vi sender selvfølgelig et link til jer sammen med optagelsen, så snart den er klar, så I også kan sign op på det her migrerings-tool, altså værktøjet, der flytter dokumenterne fra SuperOffice-databasen til SharePoint-databasen. Korrekt. Ja. Men lad os lige kigge lidt på det. Yes. Ikke? Hvad det er, I ligesom kigger ind i med det her migreringstool. Det er sådan, at vi tilbyder selvfølgelig, at alle eksisterende dokumenter, de flyttes fra SuperOffice-arkivet og over på SharePoint. Der er jo nogle ting, som man i hvert fald sådan lige skal have gennemtænkt, inden man begynder at sætte det her migreringstool i gang. For det første, så er en af de ting, der er vigtigt, efter at man har aktiveret den her SharePoint-integration, som vi lige har set, hvordan det bliver gjort, det er, at man skal sikre sig, at alle SuperOffice-brugere, altså alle de SuperOffice-brugere, der har en licens, der skal være en licens på SuperOffice-brugerne, det er klart, men de skal altså være logget ind. Og det er, fordi den skaber ID, altså ejer ID, bruger ID over på SharePoint, i forhold til de her brugere, som der har adgang til SuperOffice. Og det skal være skabt for, at når vi begynder at migrere de her dokumenter, så kigger den jo også lidt på, hvem er ejeren af de her dokumenter i SuperOffice, og hvor skal den så placere ejeren på SharePoint. Mm. Så det er i hvert fald en af de ting, som man skal være lidt opmærksom på, at det bliver gjort. Men skal de være logget ind på samme tid, eller skal de bare én gang have været logget ind via deres Office 365 bruger? Ja, de skal bare være logget ind én gang. Ja. Man skal bare være sikker på, at alle ens brugere har været logget ind én gang, efter man har sat sin SharePoint-integration op, og så kører det. Det der så også er, det er jo, at vi flytter jo egentlig alle dokumenter, hvis det er det, som man sætter sit kriterie op efter. Så den ruller alle dokumenter over, og alle skabeloner ligeledes. Hvis der nu er, og det er nogle kunder her, ved jeg jo i hvert fald, I har været kunder i mange år, og der kan jo have været udskiftning ved medarbejderen. Der er nogen, der måske er stoppet, og der ligger nogle dokumenter for de medarbejdere inde i SuperOffice. Der vil det være sådan, hvis man vælger, at de skal med, de skal køres med derover, så vil de altså komme til at ligge med en eller anden SharePoint-app-ejer, eller andet ejer, eller hvad man nu definerer den som, så de kommer til at ligge med en fælles ejer, skraldespand kan man jo næsten sige, ikke? Fordi der ikke er nogen aktive brugere, der kommer til at stå på den. Så den del vil også være der. Så Morten, der stoppede som medarbejder for 3 år siden, de dokumenter, han genererede i sin tid, kan godt komme med over, men der står ikke Morten som ejer i SharePoint, der står bare en standard bruger eller unavngiven. Ja, ja, lige præcis. Og rent GDPR-mæssigt er det måske også fint. Ja, det vil jeg også sige. Ja. Og man kan jo også vælge måske, at de ikke skal køres over, alt efter hvor langt tilbage det nu er. Ikke? Og det vil så sige, at når man starter det her migreringstool, så vil det også være sådan, at når den begynder at køre de her dokumenter over på SharePoint, så fjernes de selvfølgelig for SO-arkivet, SO-ark. Så den sletter altså lige så snart, at den begynder at køre over, så sletter den altså også inde i SO-ark, så man har ikke dokumenterne til at ligge begge steder. Man flytter dem aktivt væk fra SO-ark.
den er også i hvert fald lige vigtig, at, at man er opmærksom på. Dokumentet vil stadig være synligt inde på både firmakortet og personkortet osv. Det er bare kilden, hvor den fysisk er placeret henne. Ja. Men i SuperOffice vil den stadig være synligt de samme steder. Lige præcis. Hvis den så undervejs kommer ind og støder på nogen, som den simpelthen ikke kan flytte. Det kan være, at der er et fejl på noget dokument, eller hvad den nu analyserer det til. Så er det altså sådan, at så bliver den ved med at gemme det dokument i SO-arkivet. Så det vil sige, at er der noget, nogle dokumenter, som den hoster lidt over og ikke rigtig kan flytte over på SharePoint, så er det ikke sådan, at den sletter dem i SO-arkivet. Det gør den først, når den har fået lov til at aflevere det over på SharePoint. Så der er sådan en sikkerhedsventil der, ikke? Ja. Og det er også det nederste bullet, der står her. Ja. At man så stadig vil være, dokumentet vil stadig være tilgængeligt på det samme sted. Ja. Så du mister ikke dokumentet. Nej, det gør man ikke. Selvom den fejler. Nej. Så den del er i hvert fald, er der styr på. Ja. Så hvis vi prøver at gå lidt videre til, hvor at man så får access til det her migreringstool. Der er det sådan, at man går sådan set ind, når vi frigiver den, eller hvis I melder jer i pilotprogrammet, så går vi jo selvfølgelig ind og hooker den op på jeres løsning. Der vil det være sådan, at inde i administratorklienten, hvor man har været inde og sætte sit SharePoint op, SharePoint integration op, der hvor vi lige så, der kan man se som her på billedet, der kommer der simpelthen lige sådan en linje ned under, hvor at man kan klikke på for eksisterende dokumenter. Vi vil gerne flytte eksisterende dokumenter, og så åbner den sådan set sådan en visret, altså det her migreringstool, så man skal begynde at tage nogle valg. Så det hele kommer altså til at ligge på det samme område inde i administratoren. Så man skal ikke til at lede efter det. Når man så kommer derind, så starter den sådan set op med, den har sådan tre trin, som den skal igennem for at flytte de her dokumenter. Så jeg siger sådan, der er tre trin, vi skal igennem, og det første, det er jo, at vi skal have sat nogle kriterier op for, hvad er det for dokumenter, vi vil flytte. Vi vil bare flytte alt, vil vi flytte nogen inden for en bestemt periode, vi måske kun flytte dokumenter 5 år tilbage, who knows, eller vil vi kun flytte dokumenter for alle aktive medarbejdere. Det er sådan nogle ting, som man skal ind og tage et valg på. Så det er noget af det første, som skal gøres, og som man bliver navigeret til i det første trin. Det er sådan, at man får simpelthen ikke lov til at hoppe videre i den her wizard, før man har opfyldt det første step. Så man kan ikke bare lige sige, arm, lad mig lige kigge, hvad altså den skal til at gøre i step 2. Der er den låst, og man får altså ikke mulighed for at trykke next step, før man har opfyldt stepet. Så den er rimelig sikret med, at man ikke kommer til at springe over noget, som man burde have taget stilling til, i hvert fald. Hvis vi kigger på det der trin 1, som jeg lige nævnte, så det, man kan gå ind og sætte op af regler for, hvad det er, den skal flytte, jamen det kan være datobestemt, hvor langt tilbage i tiden skal det gå. Det kan også være, at I ønsker at lave et udvalg på alle de dokumenter, I skal flytte. Så I er i fuldstændig kontrol med, hvad det er, der bliver flyttet, og så den kigger på det der udvalg. Eller den kan bare tage alle dokumenter. Så man bare kører alle over, fordi vi er jo sikre på, hvis det er brugere, som ikke er der mere, at så putter den det ned i den her fælles mappe. Mm. Så det er sådan ligesom de her ting, som man kan gå ind og sætte op. Og man har altså også lige den der spring tidligere ansatte over, hvis man vil det, og så ligger de bare i SU-arkivet. Så det er meget nemt at sætte det op, vil jeg sige. Vil det sige, at man også kan køre den her migreringstool, som vi kalder den, af flere omgange? Og sige, nu starter vi lige med Jyttes dokumenter, og lader Jytte teste en periode. Og så kører vi Jyttes afdeling på, og til sidst så tager vi alle. Man kunne sagtens gøre det, at man havde. Der vil det kræve, at man laver et udvalg på Jyttes dokumenter, og så peger på det, og så prøver ligesom at køre dem over, og så følger det lidt og se. Kommer de nu over, virker det nu? Så der er altså mulighed for at være i kontrol. Ja. Ikke? For det. Helt klart. Når man så kommer videre, og man har opfyldt alle de her ting, og den hopper videre til step 2, så sker der noget, hvor den bare står og arbejder selv. Nu går den simpelthen i gang med at analysere, og det er jo i forhold til, er der nogen fejl? Er der nogen brugere? Det kan godt være, vi tror, alle har været logget ind. Det har de ikke. Eller
Er der nogle andre ting, som vi sådan lige skal være opmærksom på, for at den her migrering den kan køre igennem? Så den går simpelthen helt slavisk ind og kører nogle tests på de kriterier, som man har sat op. Man får også at vide, hvor mange dokumenter den har talt op. Og det giver jo sådan en lille indikation på måske også, hvor hurtigt det kommer til at gå, hvis man har rigtig mange dokumenter. Og det samme gør den også for skabelonerne. Og så som selvfølgelig som det vigtigste, som den skal vide og have adgang, det er, at den kontrollerer, har jeg den nødvendige adgang til, at jeg kan aflevere de her dokumenter og fjerne dem ned fra mit SO-archive, fordi ellers så kan vi lige så godt stoppe her, inden I begynder at trykke på en knap. Så det er sådan lige sådan en analyseproces, som den har gang i der, før den begynder at gøre noget. Så der kan I jo stadigvæk gå tilbage og ændre jeres kriterier, hvis I har behov for det. Og den sidste step, som den så kommer til, der begynder den at arbejde. Så begynder den simpelthen at flytte på de her dokumenter, og den er meget sådan oplysende. Altså den går, nu kan I se et billede, jeg har sat ind her, hvor den ligesom både går ind og siger, hvor mange er det, den har flyttet ud af det totale. Hvis der er noget, som alligevel går galt undervejs, så skriver den faktisk en pæn note, hvad det er, der er gået galt og sådan noget. Så jeg synes faktisk, at det er et tool, som er ekstremt oplysende til, at vi kommer sikkert i havn. Dermed ikke sagt, at det kan være rart lige at snakke med os, før man sætter det her migreringstool i gang. Og det står vi selvfølgelig klar til, at man lige kan spare med os. Er der et eller andet her, I ser som nogle alarmklokker, der ringer, inden vi går i gang med det her. Men toolet er egentlig lavet, som man selv kan. Jeg troede, det var nu, jeg skulle spørge dig om det spørgsmål. Du har allerede svaret mig, Jan. Jeg tænker, jeg svarer lige nu. Ja. I har jo faktisk mulighed for at gøre alt det her selv, og hvis I har de rigtige rettigheder, superofficer admin og administratorrettigheder, globale rettigheder hedder det i SharePoint, mener jeg, så har I faktisk mulighed for at gøre det her allerede i eftermiddag eller i morgen, hvis I har lyst til det. Men vi står selvfølgelig til rådighed, klar til at hjælpe jer, hvis I gerne vil have nogle superofficer-briller med til lige at kigge jer over skuldrene, når I gør det. Det er klart. Ja. Helt sikkert. Når vi sådan ligesom, at den bare står og tøffer derudad, så får man sådan et view, hvor der begynder at komme nogle farver på. Og det er sådan set et ret godt oversigtsbillede over, hvad er det, den står og laver. Fordi når den først er sat i gang, behøver vi egentlig ikke at sidde og overvåge den. Det gør den egentlig selv og fortæller jer pænt, hvordan det går. Så der er faktisk nogle farver i forhold til, hvis den begynder at have sådan en sart rød farve, så er der altså noget, der er ved at gå galt. Hvis den er blå, så kører alt, som det skal osv. Og det er ret godt dokumenteret. Det er slavisk dokumenteret næsten, hvordan man skal arbejde med det her migreringstool. Så der har vi beskrevet lidt om, hvad I skal sidde og være opmærksom på af de her statusfarver. Hvis der er noget, der bliver lysrød, eller det kører blåt, osv. Og så sætter den selvfølgelig også hele tiden, hvornår den er startet, og hvornår den forventer at være færdig. Så hvis man starter det her, og I så også kan se, at den skal måske stå og køre de næste 3-4 timer, så kan man godt gå og drikke kaffe, ikke? Og så tage den derfra. Så det er ret godt overblik, når den her kørsel går i gang. Kan man gøre det her i arbejdstiden, eller skal man gøre det, skal brugerne være offline? Der er ikke noget, der siger, at de skal være offline, men jeg vil anbefale det i offline. Jeg vil anbefale det i noget, der står og kører, når vi ikke sidder og arbejder og måske åbner et dokument. Et eksisterende dokument, som er halvvejs over på SharePoint og ligger lidt i Superoffice-biblioteket og sådan noget. Så hvis ikke man skal have den her til, at den kommer til at skrive noget om mislykkelse og sådan noget, så synes jeg, at man skal sørge for at køre det måske lidt uden for arbejdstiden, hvor det forstyrrer mindst muligt. Så når alle vores kunder de er til julehygge og julesjov fredag i december, så sidder vores kollegaer og flytter dokumenter flytter til SharePoint for alle jer, der sidder og lytter med i dag. Ja, ja, lige præcis. Det kunne godt være. Spøj til side. Ja. Undskyld, var der mere omkring det her slag? Nej, det var det ikke. Ja. Og så ellers bare opsummering, når den er helt færdig, om hvordan det er gået.
Ja. Så vi, den informerer godt. Det er egentlig det, jeg ligesom vil prøve at sige omkring det. Ja. Og så langt, så godt. Det vi har hørt Marianne fortælle en masse om i dag, det er først omkring håndteringen af dokumenterne. Hvordan er det at arbejde med SharePoint-dokumenterne? Selvfølgelig, hvilke fordele der er i at være i cloud collaboration med dels for SuperOffice for Outlook, den her nye app til Outlook, hvor man kan arkivere på en anden måde uden om det klassiske mail link. Og så selvfølgelig også i forhold til SharePoint, SuperOffice for SharePoint, eller SharePoint Document, som den hedder inde i vores App Store, hvor cloud-fordelen er, at dokumentet fysisk ligger placeret på SharePoint, men stadig er fuldt tilgængelig i SuperOffice, ligesom I er vant til at arbejde med det. Og så de samarbejdsmuligheder, der er på, at flere medarbejdere kan editere dokumentet på samme tid. SharePoint har også en funktionalitet, men man kan dele et enkelt dokument med for eksempel en kunde, eller en leverandør, eller en anden partner. Så der får I de her cloud SharePoint-fordele på de dokumenter, der er. Tilgå dem fra andre devices og kunne redigere dem med dokumenterne, for eksempel på telefonen. Ja. Og så til sidst, det her migreringstool, som gennem tre steps tager sikkert igennem, hvordan man flytter hele eller dele af jeres installation og de dokumenter, der er på jeres løsning.